Hvorfor dyrker du akroyoga? Jeg tænkte nok, at det er lidt spørgsmål. Jamen, jeg dyrker akroyoga, fordi jeg synes, at det er en vildt fed måde at være sammen på. Så det er samvær, og man er i sin krop, og man bruger kroppen, og man er nødt til at kommunikere med hinanden. Hey, må jeg lige spørge jer om noget? Ja. Hvorfor dyrker I akroyoga? Fordi det er pisse fedt, at man bare kommer tæt på hinanden og kan grine, når man laver fejl. Og får tillid til hinanden og har det sjovt og udfordrer sin krop, lærer den på at kende på en ny måde. Why do you do acroyoga? I decided to start trying acroyoga because I wanted to try something new and I wanted to make some friends in town now that I'm in Copenhagen. Hvorfor dyrker du acroyoga? Fordi jeg synes, der er noget helt specielt ved sådan det community, det fællesskab, der er. Det er ikke sådan nogle andre sportsgrene, jeg har prøvet. Det er bare sådan, man kommer helt vildt tæt på folk. Why do you do acroyoga? In the beginning, I think I liked the exercise part, but now I really like it for the flow. The fact that it's like dancing in the air, and there's something about the connection with people also. It's very interesting how it develops over time and how you change over time. I have changed a lot with acroyoga in some ways. Det jeg gerne vil spørge om, det er, hvorfor du dyrker acroyoga? Jeg var egentlig frisk på at prøve noget nyt, og ret hurtigt synes jeg faktisk, at det blev sådan en rigtig sjov, en rigtig god social sportsgren, hvor man sådan lærer mange mennesker at kende, og kommer rigtig sådan hurtigt tæt på hinanden faktisk, altså sådan fysisk også.